Jackson. What? Okay. Hello, hi. Nej, okay. Hvad så der? Det er Majs Koster Rotten her. Det er faktisk ved at være sådan en dag eller to siden. Ja, det må, det går. Okay, jeg laver en intro. Nej, men... Hold nu mund! I går, der var kun det her nye bane nu. Eller, det er nye cash, jeg har spillet det før på stream og sådan noget. Men nu kom det ud i scrimmagen, så man kunne spille det som competitive. Og det tænker jeg egentlig bare, vi gør, vi har Golden Wizard med. Jeg ved ikke, om I kan huske, om det er lang tid siden. Og så hej. Jeg tænker bare, vi ses, når vi kommer ind i kampen. Hallo team! Privet! Hvad er det? Let's go B. I can't smoke CT. Okay, jeg har faktisk lært en smoke på det her map. Okay. Også kan jeg have lært en bedre smoke til CT. Okay. Let's go, let's go, let's go. Den her. Okay, så kører vi sgu. Så er det den nye cash. Heaven, heaven, heaven. To heaven. Free heaven. Free heaven, guys. Jeg kan se hans hoved, men jeg kan ikke ramme den. Ja, jeg fik ham. Fik en. Wow! Oh, holy shit. What? Jeg lagger. What? Valve, please fix. Hvor er indgang til det her lort? Tak så. Jeg skal lige få min sens ned. Hvor meget? Til stor mus. Ellers skal du også bare gøre det console. Nå, nå, 4 kills, tror det. Ja, vi kører sgu. Det var ret risky. Flash lige. Ah, der er det. Ah, okay. Det er stop her. Wow! Undskyld. Hvor er fuck? Den her bane er lavet af pap, jeg bliver bare wallbanget. Why are you running? You can... No. Oh, is there one heaven? Oh shit, man. Jeg tror bare, du skal lade være med at peek. Og så håber vi... Jeg håber lidt på, at de går efter dig. Nice. Du lagger altså lidt også, Kar. Hvad? Du hakker lidt på Discord, jeg ved ikke. Jamen... Nå, det gør jeg ikke i spil. Heaven. Flushing. Jeg kan ikke se nogen heaven. Okay. FM Pwn, fix dit map! Åh, for helvede, så kommer der. Okay, der er en heaven. Der er en til heaven. Ja, der er to heaven til. Oh fuck, bomb. Jeg kan lige få bomben. Så jeg blander vi bare lige her og åbent. Og jeg holder bagfra. Der er ikke nogen bagfra. Ikke nej, endnu. Jo, der er en. Nice, Oscar. Oh, hvad er det for et musikkit du har? Det kan jeg ikke engang huske. Nej. Ja, hvad er det for et musikkit du har? Ballpack. Det kom. Okay, hvorfor er midten så... Der er en B! Okay, jeg fik ham. Der er også en midt. Jeg holder bagfra, eller sådan... Ja, nej, Oscar, bare lad os gå B. Nej, okay, vi mistede på den. Det hedder APC. Oh shit. Nej! Jeg var forkert! Satans, mand. Please drop! Jeg vil pege, hvor du kan... Åh, du har en red line. Må du ikke tage over? Jeg har spurgt ham i Discord. Nå, det var da også... Ah, jeg har bum. Jeg er så fame, at jeg får flere drops op for satan, jeg bliver. Der er ikke nogen B, tror jeg. Jamen, der var en, der peakede af med en. Der er to med en. Ja, jeg har set ham.
Hjælp. Okay. Få lige bombe på den. Åh, hvor er jeg helt ved. Nice, mate. Min mate, han pusher bare ud. Lidt ligeglad med, hvad der kan være. Lad os lige clear sat. Jeg kommer tilbage. Kan du tage lige bombe? Ja. Ah, han var der. Jeg er en AV, men jeg kan skyde ham. Nej, hvad? Jeg plantede ikke bombe. Hvor langt det sker, men... Jeg har forventet, at den ligger bombe. Ja, men... Ej, hvad? Hvad en fail? Fin. Jeg skal bare fail min flashbang helt vildt totalt meget. Og hvem skriver du til? Klasse 8. Ø. Jeg er i Lego... Jeg skal ikke til skole i morgen. Hold nu kæft. Hvem skriver jeg? Jeg er i Legoland. I don't give a fuck, at du er i Legoland. Hvem var det, der skrev? Han. Det var jeg sgu ikke. Ej, så ser jeg en... Nå, okay, det er faktisk ret godt. Kan du ikke se, hvem der skrev det? Nej, for jeg kan ikke læse det lige nu. Jeg gider ikke. Nå, jeg har en AV om en diggel. Nu er bagfra. Hvad er det? Det var sgu ikke. Du må fandme gerne fixe dit map. Man har ret blå FPS. Du må godt læse, om du kan sådan... Åh, fuck! Sådan... What? Okay, jeg gik lige tilbage, så det var... Hvordan døde jeg ikke der? What? Du fik... Nej, så... Jeg troede, du fik 3. Nå, nej, men der kom 2 pushende, begge 2 med pistoler. Nå, prøv lige at løbe, Det var med at gå. Hey, what? De bliver fucking rigged, man. Nå, prøv lige at løbe, Hey, what? Okay, jeg skal lade være med at spille med AWP, fordi jeg prøver den overhovedet ikke. Altså, jeg kan flæk, men jeg er et monster, jeg er en maskine. Altså, det er bare fordi, jeg fandt bare den sidste runde, eller den sidste runde. Og så gider jeg købe noget andet. Lol, der flyver en fugl. Kan man skyde den? Nej, får man ikke. Det var, når man skynder sig over til A, så når man kigger op, så kommer der en fugl derovre. Jeg ved ikke, om den. Ja. Okay, jeg... Nej, ikke gå med. Nej. Kom ind, vi går i den her runde. Jeg var lige ved for ham, men det gik... Au, jeg blev wallbanget. Au, jeg blev wallbanget! Wow, rah! Flash metal. Hvad er det? Ja, prøv lige tjek med. Øj, der er B. Tak. Men hvad? Det der lag? Wow! Jeg hoppede sådan op på nogle ting, og så teleportede den mig bare. Metal, hello! Jeg tager med den, jeg har en over. Okay. Jeg har en revolver. Ah, oh, fuck, jeg skyder. Han er død. Okay, jeg går A, så. Jeg holder A, kan jeg har sgu ingen idé, om det er A eller B. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan komme op på boost. Og for satan, jeg er helt ved. Hvor er du henne? Midt. Nå, midt, jeg synes, du ser bag. For helvede. Rigt mig, så. Ah, der er en. Jamen, jeg kan komme op. Hvad skal jeg? Du skal runboost mig. Er du klar? Ja. Åh, oh, fuck, det kan man ikke. Man kan ikke. Det er bare A. Ja. Lad os gå A, så. Jeg så sgu bum. Ja, der er noget. Help. Det er pro course, det der. Help. Pro engelsk. Pro course med pro engelsk. Åh, det er, I kan bare se midt. Jeg blev kraftedeme ramt af en smoke. Hvad mener du? Okay, jeg tror, man skal sådan... Jeg har gjort det før. Nej, nu midt. Hvad? Han døde. Der er en, der bare pushet med. What? Han har en fire-serpen. Fire-serpen? Hvad fanden er det? En AK. Men... Hvorfor har det? Ja, han hedder Gregor. Han hedder Pratt. Hvor han det er ham, Topfrackeren. Wow! Hans inventory er sygt. Jamen nice. Det er pengene, tror jeg også. Hvorfor stopper han lige der? Tænker jeg. Jeg er helt hvid. Jeg flækker, mens jeg er helt hvid. Nå. Jeg flashede. Du fik ham lige sådan lige efter. Eller sådan lige nej, jeg fik ham, imens jeg var hvid.
Jag lår. Jag lår. It's A, it's A, it's A. Jag har, jag har. Bomben. Jag bomben. Jag ska vi ha bomben. Ja. Så lår. Jag får lys. Smoke här. Ace, please, ace. Last guy low if you go ace. Can I ace, please? Yeah, thanks. Yeah, go low. T-side. T-spawn? Yeah. Okay. Green, don't take him, please. It's mine. Green, it's my kill, it's my kill, Green! Yeah, thanks. Okay, okay. Yeah! Hey. Oh, your fucking eklappen var der, man. Holy shit, I took the knife in the meters. Uh-huh. Thanks, guys. That's yeah, flash. Oh, no. Yeah, damage is in. Yeah, I'm there. Gross. Oh, you fucking get smoked! I think too. Oh. Yeah. I got you. Let's go, turn on. Ben, can we hop here up, sir? We'll win. Jeg skal prøve at gøre det. Jamen, så fake var den, brugte man fake herovre. Nå, okay. Nå, okay, nu kan jeg godt. Vi fik en MVP. Men Oscar, kan du så lave et andet hop her? På gear. Jeg ved ikke, om man stadig kan gøre det. Det tror jeg faktisk ikke. Nej, ikke det her, så skal man over på den næste af dem. Kunne man engang. Oh, what? Hvad? Man falder bare ned. Altså helt seriøst, kan man ikke hoppe over på den næste? Oh! Skal man bare crouch hop? Det vil jeg, ja. Nå okay, de har gjort det meget nemmere før, der skal man hoppe sådan udenom. Nu falder man bare ned, når man gør det. Fordi kom her, jeg tror man kan godt boost herop. Oh, fuck. Nej, det kan man ikke. Man skal lave et 3-mand tårn, så tror jeg. Okay, push, Oscar, push. Oh! Double Molotov, double damage. One more mid. Og der er ikke nogen. Er I clear? I think he's scoping. No mind. Det var spawn. Jeg no-scoped ham der. I have bomb A. Yeah, but we have bomb A. I'm gonna get him. Jeg no-scoped ham. No! I hit him with no-scope, by the way. He's 15 HP. Oh, wait, I could have scope. Yeah, I could hit. I could hear a scope. No. Someone is coming. Hop, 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 hop. Du skal bare hoppe ned. Nice. Åh, det er rigtigt. Man kan ikke rank op i scrimmage. Men ved I hvad jeg vil sige? Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi at I har set med. Eller du har set med. På den her video. Og jeg håber I nød det. Og håber I kan lide det nye cash. Bortset fra at man har lidt low frame rates. Og han fik den nye cash. Åh, stress. Den kunne jeg godt bruge. Men jeg tror ikke, jeg har andet at sige, end vi ses med næste video. Hej.